drink the wall till we wanna talk. I go round and Welcome to the Australian Outback. Og jeg er på safari. Ja, det er sådan jeg snakker. Vi er fucking midt ude i ingenting. I kan se hvor fladt det er hele vejen rundt. Det er bare Outback, Outback, Outback. Og det man kører på, det er sådan noget grus noget her. UV-indekset er på 10. Det er 28 grader i skyggen. Så det er ret varmt. Det der er den her vej til gengæld. Det er det som hele videoen handler om. Det er en saltlake, der hedder Lake Torrens Salt. Vi er sådan lidt i tvivl om, hvad for den vej vi skal køre for at komme derhen. Så nu smækker vi lige dronen op. Det er en meget svær vej at køre herop af. De fleste vil nok mene, at man skal bruge firehjulstræk. Jeg kan kun give dem ret i, at det vil være en god idé. Vores bil er ikke firehjulstræk, det er gået helt fint, men som I lige har set, så er vejene rimelig sådan der ujævne visse steder. Was a fan, but a friend didn't care. I like the ones who buy their own damn beers. If you want to toast to the life that you live, pour enough shots for the whole year. Jet black hair, baby, jet black hair. Matte black Jeep with the Rubicon grill. Who would spend a while, baby, don't go there. Who would spend a while, baby, come here. Cheap black pair, baby. For at komme herhen til hvor vi er, så skal man følge A87 motorvejen op. Og så på et tidspunkt skal du dreje af til en anden motorvej, jeg hvad den hedder, det kan du se på Maps, til byen, der hedder Andamuka, som er sådan en lille bitte mineby. Tror ikke, der lever nogen mennesker der. Der er en del huse, der men vi kørte igennem, og altså, det virkede som om, at I bare kunne gå ind på vores. Ja. Faktisk kan vi lige filme det nu, når vi kommer tilbage, så kan det sådan være slutningen af vores video. Men når I er i den by, så kører I bare lige ud, og så bliver vejen lige pludselig til en grusvej, som hedder Lake Torrens Road, og så er det bare lige ud. Vi valgte sgu at sove ude i Outbacken, i stedet for at køre ind til en by og sove på en resteplads i nat. Så vi har fundet det her sted midt ude i fucking ingenting, hvor vi har slået telt op. Vi er i gang med at koge noget ris lige nu, lave en lækker aftensmad. Men nu her, grunden til at vi valgte det her sted, det er fordi, at heroppe, der kan vi sidde i vores campingstol, nordsædet, og jeg skulle bare lige hente vores solbriller og se, jeg tror, vores begges flotteste solnedgang til dato. Så det bliver rigtig fedt. Så jeg løber op til ham nu. Hvad siger vi? Vi er i gang med at lave mad, og vi har sådan noget lækkert Malaysian rendang. Og så har vi lavet noget ris, og så sådan rigtig hurtigt nem en. From the window sills, I don't mind if they watch, I don't care. Who gon' love you when your love ain't there? Baby, that ass is just. Vi er vågnet nu, har pakket campen ned og er nu på vej mod Coober Pedy, som er en af Australiens mest kendte minebyer. Og lige nu der kører vi igennem det her Andamuka, som vi fortalte om, som man skal igennem for at finde der, hvor vi sov i nat. Prøv at overveje at bo her. Små huse. Midt ude i fucking ingenting. Altså der er ingenting. Tak fordi I så med. Er det ikke det vi plejer at sige noget? Jo. Ja. Men ja. Jeg tænker at den der oppe på et tidspunkt, fordi at lige nu så filmer du, at du sidder og kører, mens du kører i videoer. Det er fint.